Mange tror jo, at det er os mennesker, der har lavet mest ravage her på jorden, men sådan er det slet ikke. Dem, eller de organismer, der har lavet allermest ballade, det er blågrønalgerne. Dengang blågrønalgerne kom til, der var atmosfæren fyldt med CO2, og der var næsten ikke noget ilt. Så fandt blågrønalgerne på det, der hedder fotosyntesen. Og det betyder, at de blev i stand til ved solen, ved hjælp fra solens stråler og CO2, at lave sukker og ilt. Man kan, hvis man er en blågrønalge, skabe sin egen byggesten, skabe sin egen føde ved at indfange solens stråler og omdanne CO2 til sukker og ilt. Og det var en kæmpe succes. I løbet af en milliard år fjernede blågrønalgerne stort set alt CO2 fra vores atmosfære, lavede den til sukker, og de fik iltniveauerne til at stige fra stort set 0 til de 21%, som de er i dag. Kæmpemæssig succes. Men ikke for blågrønalgerne. Fordi blågrønalgerne, de kunne nemlig ikke tåle den ild, de selv havde skabt. Og derfor var de nødt til at flygte ind i træernes blade. Og der sidder de nu, som det grønne stof, klorofyl, der hjælper træerne til at tage solens stråler, CO2, og omdanne det til sukker og ilt. Og hvis træerne ikke var der, så ville vi ikke få noget ilt. Fordi de er stadigvæk en del af det kredsløb. Og blågrønalgerne selv, meget smukt. De sank til bunds i havet og i de vandløb, hvor de levede. De blev omdannet til olie og naturgas. Den CO2, de fangede fra atmosfæren, blev låst nede i undergrunden som olie og gas. Og når CO2-niveauet stiger nu, når vi brænder benzin af, så er det fordi, vi derved frigør den CO2, blågrønalgerne fangede fra flere milliarder år siden. Et stort kredsløb. Men når vi snakker om livets helt basale cykluser, så er CO2 fuldstændig uoverstigeligt vigtigt. Den helt grundlæggende stofskifteproces hos mennesker og dyr, det er forbrænding af ilt. Vi indånder ilt, og vi producerer CO2. Når jeg går rundt uden den friske luft, så er CO2-niveauet konstant. Kroppen er i balance. Men hvis man tager 24 skoleelever, sætter dem i en klasse, vinduerne er tætte, de sidder der i 45 minutter, så stiger CO2-niveauet. Og denne stigning i CO2, den vil påvirke vores krop. Den vil få blodet til at løbe hurtigere end i vores blodår, og CO2 vil trænge ind i vores hjerne. Og hvis det er en stor stigning af CO2, så ved vi med sikkerhed, at det medfører en nedsættelse af hjernens funktioner. Man bliver ukoncentreret, irritabel, træffer forkerte beslutninger. For højt CO2-indhold er enormt farligt for f.eks. piloter, fordi så begynder de at lave fejltagelser. Men hvis der sidder 24 elever i det her skoleklasse, så stiger CO2. Ikke så højt, men den stiger. Vi ved ikke med sikkerhed, om det påvirker hjernefunktionen, men der er undersøgelser, blandt andet fra NASA, som viser, at selv så små CO2-stigninger, som vi ser i de her tilfælde, medfører en dårligere hjernefunktion. Man husker ikke så godt, ukoncentreret, man er træt. Så der er alt god grund til at lufte ud, når man sidder hen i skolen. På samme måde har man en person liggende 8 timer i et lokale med dårlig ventilation, mens vedkommende sover, så stiger CO2-niveauet op på de niveauer, hvor der måske er en nedsættelse af hjernefunktionen. Så det er ikke uden grund, at vi siger, at hjernen skal have frisk luft.